kameraet er stadig mørkt, og jeg er stadig sådan, og hej og velkommen til en video på min kanal. Der var den ikke samlet, men nu har jeg lige samlet den, og det er bare i dag skal vi lave sådan noget med lande med den, sådan vi skal lave lande. Jeg kan lave Spanien og Vatikanstaten og Ukraine og Monaco og Polen, dem kan I se her. Jeg tænker at starte med det nemmeste i hvert fald. Og jeg synes, det er Spanien. Man skal bare køre. Man har den her rød og gul der, så man skal bare køre den og den. Og kameraet er stadig mørke i dag. Jeg gør faktisk det forkert. Det er stadig mørke kamera i dag, men Spanien har jeg lavet der. Hvorfor bliver det her kamera bare ved med at være sådan der med alt det sort gammeldags ligner det. Og nu skal jeg lave Polen og Monaco. Det her det er Polen, og det her det er Monaco. Og nu skal jeg lave Vatikanstaten. Og det kommer... Jeg skal lige spænde gul. Der. Sådan. Det er Vatikanstaten. Jeg ved ikke, om det vender sådan eller sådan. Jeg tror, det er der. Sådan der, det vender. Og nu skal jeg lave Ukraine. Ja, jeg ved ikke, om I kan se det. Alt der. Og jeg ved ikke, om I kan se mig lave det her. Og husk at like og subscribe. Det går nok mærkeligt, det der kamera i dag. Jeg ved ikke, hvad der lige sker, og jeg kom hurtigere op i det her tempo. Og alt muligt sådan. I hvert fald bare lave den her. Men jeg synes, kameraet er meget mærkeligt i dag. Jeg ved ikke, hvordan. Og alt muligt. Det er så mærkeligt, det her kamera i dag. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg skal faktisk lige høre det prøve sådan. Når jeg laver, så skynder jeg over at lave Ukraine. Og det kan jeg også prøve med så jeg altid Rusland, når jeg har sagt Ukraine. Det kan jeg også prøve med Spanien. Nu kommer det snart, at jeg har lavet den her. Og så er det lige med at lave Ukraine, så jeg har lavet. Det gik ikke så, eller det gik godt. I hvert fald, det gik bare ikke så godt. Men nu er det, jeg skal prøve at gøre det, og så skal jeg skynde mig hen til at lave Spanien. Det er helt sikkert svaret der. Det var i hvert fald svaret godt med Ukraine. Jeg synes, det er mærkeligt kamera. Jeg ved ikke, om I kan se mig, eller om det bare hacker. Sådan. Men jeg er stadig glad for, at jeg kom frem på kameraet, at det kan det. Og jeg er glad for, at I gider like og subscribe til min kanal. Og alt muligt. Det er lige med at komme Spanien her bagefter. Og der er faktisk ikke så lang tid til at lave den, på grund af at jeg laver den. Hvad hedder det nu? Og så skynd mig. Sådan. Og så skynd mig. Sådan. Jeg kan lave England. Så bliver det bare sådan et kors, hvis det er, jeg skal lave, men det kan jeg heller ikke. Kameraet står mærkeligt. Det er så mørkt, det der kamera. Vi ses. Hej. Like og subscribe.